socorro, Simon, socorro. Kom nu, Joe, kom nu. Ja, ja. Koble, koble. Nu får du, nu får du. Gør det nu. Ja, ja. Position er så god. Position er god. Ja. Du kan altid få dit venstre knæ ind under hans skarpe, så det kommer tilbage. Du skal ind under. Du kan altid samle op med dit venstre knæ. Transition, transition. Kom, bevæg dig, Simon. Position. Jo, pas, godt pas. Pas på, pas på skin. Højre hofte ned, højre hofte ned. Gå, gå, gå. Ja. Ja, lige nu, så holder du med kåre.